Hos Stregen beskæftiger vi os hovedsageligt med tegningsmateriale og modelbyggeri til såvel private som erhvervskunder. Vi tilbyder byggeprojektering af nybyggeri, tilbygninger og ombygninger med videre. Vi leverer myndighedstegninger af jeres drømmehus samt en udfyldt byggetilladelse klar til godkendelse. Hos Stregen passer vi på miljøet. Alt vores papirmateriale er lavet af genbrugsmateriale. Læs mere på vores hjemmeside på adressen www.stregen.com.